Ja, hej. Jeg vil vise jer, hvordan man kan lave en Benny-simulator. Og det er jo Benny, vi har her, som man styrer med piletasterne. Og I ved jo godt, at når man trykker på pil fremad, så kører han en vis enhed. Det er 15 cm, han kører. Og det skal vi prøve at se, om vi kan lave i Scratch i dag til børnene. Og man starter simpelthen med at lave et nyt projekt, og så slette katten derinde, så man ikke har noget derinde. Og så skal vi til at tegne nogle enheder op i baggrunden, så derfor så vælger jeg baggrundsbilledet, og derinde, der tager jeg det blanke lærred, og så skal jeg så ellers bare have tegnet nogle streger for hver tredje streg i vores net her. Fjerde streg, tror jeg. Femte streg, tror jeg. 1, 2, 3, 4, 5, sådan, og så skal der tegnes nogenlunde lige streg ned. Det gik ikke. Jeg prøver lige igen. Det er nemmere, når den lige er zoomet ud her. Det går bare ikke særlig godt med det der med at tegne streger. Heldigvis så har jeg snydt lidt og lavet en i forvejen, som vi kan bruge. Den ligger hernede. Bum. Og den hiver vi så ind. Se her, der har vi tegnet et grid her, og her der er det for hver tredje firkant, jeg har tegnet det. Så vil jeg gerne have tegnet min blå button Benny. Og ham finder jeg lige, fordi ham har jeg faktisk tegnet før. Han er lige her. Og så hiver jeg ham ind. Så nu har jeg en figur ind, jeg selv har lavet her, og nu skal jeg lige have den forstørret ned, så derfor så tager jeg udseende, og så vælger jeg forstørre ned. Og det trykker jeg simpelthen på, til Benny kan være inde i midten af sådan en firkant her, kan I se, der kan han lige være. Så kan jeg godt smide blokken ud igen bagefter. Men nu skal jeg så have Benny til at bevæge sig. Og hvis vi lige slår vores net hertil, så kan I se, at skal jeg passe på ikke at slette Benny, at han har sådan en blå firkant i midten, så kan jeg så tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, skulle der gerne være over her. Så derfor skal jeg have ham til at rykke fra herfra. 1, 2, 3 skal jeg have ham til at rykke. Så hvis jeg nu slår det fra igen, så kan jeg så tage piletasterne her, og hvis jeg så trykker 1 gang, 2 gange, 3 gange, så er han lige præcis kommet over i den anden side der. Nå, så nu ved jeg, at hvis jeg rykker 3 gange den ene vej her, så får jeg Benny til at køre herover. Så vil jeg jo gerne have ham til at gå opad, og der skal han jo så også gå 3. Så der kan se, nu går han til siden og opad. Ja, så kan jeg godt fortsætte hele vejen her henad. Frem og tilbage, op og ned. Så nu har jeg lavet en Benny simulator, som virker stort set ligesom Benny gør ude i virkeligheden. Mangler jeg bare lige, at jeg skal have sat Jack ind. Han skal hen til Jack, tænker jeg. Så nu vælger jeg lige Jack. Han er heldigvis her. Så sætter vi pingvinen ind, og vi sætter Jack herover, og så igen tager jeg udseende, og så skal han forstørres ned, så han kan være inde i en firkant og smide ud. Så vil jeg gerne have, at der skal være en bombe, som han ikke må røre, som han skal sådan styre udenom. Og den bombe, den har jeg tegnet her. Jeg se, det er simpelthen bare to sorte firkanter og 2 orange firkanter, der er stacket der. Og så sætter vi et bomben ind. Nu kan jeg godt tænke mig at få den forstørret ned også her. Yes. Så den bombe skal vi udenom for at se, om vi kan komme hen til Jack. Så nu har jeg lavet en controller her, men det er jo sådan, når jeg så putter den op i storskærm her, så kan man simpelthen ikke styre den længere. Så det vil være fedt at få nogle breve sendt. Så jeg tænker, at vi skal have ligesom nogle pile, vi kan styre den med. Hvis vi nu starter med at tage en pil, der går opad, den blå pil her, siger vi, der går opad, så sætter vi den herover. Så når den blå pil bliver trykket, så vælger vi den gule her, så tager vi den med fingeren på. Så når vi trykker på den her, så skal der ske et eller andet.
nemlig at vi sender et blåt brev. Det passer til den blå pil. Så går vi i Benny igen, og så siger vi, inde i Benny, der når vi får et blåt brev, så skal vi gå opad, for det peger den blå pil. Og vi kan jo lige prøve at se, hvis vi trykker på brevet her, så kører han opad. Og hvis vi trykker på pilen her, så kører han også opad et skridt. Så skal vi lige have en pil mere, så vi kan gå. Vi skal over til Jack. Tager vi en orange pil. Den sætter vi her. Og så siger vi, at når vi trykker på den orange pil, så vil vi gerne sende et orange brev. Og når vi så går op til Benny igen, så vælger vi jo så selvfølgelig, at vi siger, at når vi modtager et orange brev, så skal vi gå den vej, den orange kører. Og så kan vi tage den op i stor nu. Men først vi gør det, så siger vi, at hvis vi rører ved bomben, det vil sige, hvis der er nogen, der støder ind i bomben, og det er jo så Benny, der gør det, hvad skal der så ske? Jo, så tager vi den her reset-knap her. Men først så siger vi lige pop, så der lige sker et eller andet. Men reset-knappen, det den gør, det er, at den sætter Benny tilbage til det udgangspunkt, han kom fra. Så på den måde, der har vi så nulstillet spillet. Yes, nu har vi lavet et lille computerspil. Lad os prøve at se det i stort. Så vi har lavet en lille Benny-simulator her. Ja, vi kan klikke på pilene her. Og så kan vi klikke over til Jack. Og vi kan også lige genstarte spillet, og så kan vi prøve at se, hvad sker der, hvis vi rører ved bomben. Så skal jeg gerne nulstille her. Kan jeg vide, hvorfor jeg ikke gør det? Lad os lige prøve at se. Se, hvad der sker, hvis vi kører den op her. Så sker faktisk ikke rigtig så meget. Det har jeg ikke prøvet før. Nå, anyways. Vi har lavet en Benny simulator. Og nu kan I jo godt selv regne ud, at nu skal I jo lave, så han kan køre flere veje. Vil jeg lige vise jer, hvordan man kan få bomben til at være mere farlig ved at gå op og ned. Det kan man ved, at man siger, at når fladet det tænder, så skal du køre bare 8 op her, og så tager du den her røde, og så bum, så har du en bombe, der er rigtig farlig, fordi den bliver simpelthen ved med at køre. Så du kan godt bevæge Benny, men du skal virkelig være lidt varsom. Yes, nu har vi lavet en Benny simulator, og du skal så selv lave de andre pile, så du kan styre ham. Yep.